Så her på Mor Design-linjen laver vi vores ting helt fra bunden af. Så som noget af det første begynder vi at skitsere alle vores idéer ned. Og derefter skal vi så lave de rigtige mål, sådan at for eksempel tøjet passer helt præcis til ens egen kropstype. Derefter begynder vi så at lave mønstre, og så når man har fundet det stof, man nu gerne vil sy med, så begynder vi så selvfølgelig at sy. Ja, og for eksempel lige på linjen, der er vi i gang med at sy tasker, hvor vi har været ude og købe stof. Og så må vi designe den helt som vi vil. Der er ikke rigtig nogen grænser for det. Ja, og noget af det, der er virkelig hyggeligt ved at gå her på Mor Design, det er jo, at vi for eksempel får lov at høre musik. Så vi ligesom alle sammen går rundt og laver hver vores egen ting, men så har vi ligesom det her fællesskab at høre noget musik sammen. Men så er der også bare en dejlig sådan afslappet stemning, fordi sådan, der er ikke som sådan noget stress. Og så har vi også bare en god lærer, der ligesom er god til sådan at vejlede os og overføre sådan nogle nye idéer. Og det er også meget spændende at se processen i det, man f.eks. syr, fordi at du har en skitse, hvor den kan ende med at se helt anderledes ud, når du er færdig med det, du er i gang med at syre.